Hej, jeg må ikke gå live på TikTok, så jeg laver en YouTube-video. Hello sisters. Jeg får faktisk trimmet mit pandehår, og sådan mit største ønske er at gro det ud sådan lige nu. Jeg klippede det, fordi jeg var sådan, det kommer til at få mig til at se mere alt ud. Skincare blah blah. Jeg tror, min øjenbrynspiercing er i gang med at afvise. By the way, jeg bruger Tessa Lip Tint Lineren. Det var i hvert fald det, jeg troede, den hed. Eller den ville hedde noget med sådan lip tint. Den hed fucking Shaka Liner. Sådan, jeg er næsten pinligt berørt af at bruge den. Jeg har en anden lip tint, som også skal ovenpå, men den skal faktisk tørre. Og den var viral på TikTok på et tidspunkt. Den er faktisk ikke så dyr. Så man brow gel på først eller sidst. Så jeg ved det faktisk ikke. Jeg prøvede virkelig at lave en makeup tutorial til TikTok. Men jeg kan faktisk ikke tage mig selv seriøst. Bro, min veninde blew up my toilet og delte en McDonald's cookie med mig, and she left. Lip tint OFF. Ej, på et tidspunkt, der lavede jeg eyeliner på min veninde. Jeg havde faktisk lagt hendes eyeliner før. Og sådan, jeg fuckede hende totalt op. Jeg har et billede, der nogle gange popper op i min Snapchat-minder. Lige nu, der bruger jeg den her Tinted Serum fra Catrice. Og den her concealer fra Essence. Og jeg starter med at conceal mine eyebrows. Okay, faktisk, jeg laver det her off-camera. Jeg har lagt min foundation. Jeg går ikke sådan mega full coverage med det, fordi jeg alligevel går ind med concealer efter. Og så bliver det sådan cake først. Jeg bruger en lille Hello Kitty sponge. Og så vender jeg den bare på den anden side, og det bruger jeg til min contour. Does anybody care? Sådan, jeg ved bare, at de eneste, der ser den her video, sådan, de venner, der lige ser, at jeg har postet en YouTube-video, og så er de sådan, oh my god. Ja, okay, det er sådan cirka det, jeg gør. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det føles altid som om min næse er ekstra tekstureret i forhold til sådan resten af mit ansigt. Okay, det kommer godt nok også fra en, der vitterligt aldrig har haft tekstur på hendes ansigt. Indtil sådan, jeg er så blevet ældre, og jeg spiser sådan mere usundt end fucking Nigga cut avocado i hans fat prime. Og jeg ser stadig bleg ud, men sådan kig på mig, ligner det, jeg ikke har lyst til at se bleg ud. Damn, what the fuck? Oh. Nu bruger jeg den her rosefarvede en. Nu laver jeg min eyeliner. Vi har det på video. I'm so scared. I'm so scared. Okay, så min telefon valgte helt selv, at jeg lige skulle gå off camera, fordi den døde. Så har jeg lagt min inner corner eyeliner i hvid, og så min fake vipper. Jeg skal blende det hele sammen, sådan her. Sådan, det er faktisk svært at forklare. Okay, jeg gør lige det samme på det andet øje, og så putter jeg vipper på. Okay, jeg er lige i gang med det sidste, men jeg har faktisk ikke noget, som jeg skal tage på efter det her. For jeg tror ikke på setting spray, så... Eller det siger jeg nu. Men det kommer jeg sikkert til i fremtiden, når jeg har penge til det. Sådan, jeg kender mig selv godt nok. Og jeg har lige givet mig selv det her pandehår, så jeg kan ikke finde ud af at style det. Og jeg har aldrig stylet mit hår før i tiden. Så... I'm done. Bye, y'all. Subscribe.